God aften. God aften. Nu håber vi, at der er nogle spændte sejlere, der følger os derude. Vi har rækket os til det her lille interimistiske tv-studie, som I måske vil genkende som Køge Marina, hvor I var for få dage siden. Vi har anrettet en lille smart buffet til jer hernede af præmier. Der er en pose med lodder på præmier, og Morten har en pose med sejlere i. Så om et kort øjeblik, så kommer det til at foregå på den her måde, at jeg trækker en præmie, og så trækker Morten en vinder. Og der er 23 sejlere i posen, og der er 23 præmier. Så der er gevinstgaranti på alle lodder. Selvfølgelig. Så skal vi gå i gang? Det gør vi. Jeg trækker den første præmie hernede. Den kommer her. Det er en gang Custom Marine Polish og efterfølgende sluk efterøl. Så det er sådan en fornemt sæt her, der kommer ud til en heldig vinder, som Morten trækker der. Som er. Det er køgesejler. Køgesejler. Henrik Pedersen. Woohoo! The first. Tillykke, Henrik. Så er det bare om at komme i gang med at pusse fribordet. Så kan det være, at vi får en klapsalje fra vores lokale følgere, der står her i baggrunden. Og det gjorde vi ikke. Der. Så får vores lille smukke assistent herovre på sidelinjen lige dem der. Så dykker vi i posen her igen. Finder den næste præmie. Det er et sæt Fusion Marine højttalere. Det er så dem her. Som kommer her. Så kan der blive disco-dasko i cockpittet. Og så trækker Morten en vinder. Det er rigtigt. Det var lige ved at glemme det. Det var lige ved at glemme det. Det er også to ting, jeg skulle huske på en gang, eller? Ja, eller en. Eller en. Og vi ser, hvem der er. Ja. Trommevirvel. Det er Håbåden. Det er Jan Kjeldstrup Larsen. Håbåd. Sådan, Jan. Så når du har fået malet Håbåden færdig, så kan du også få pæne højttalere i cockpittet. Så er der god musik. Så bliver der rock'n'roll. Tillykke med dem. Så vores lille nummerpige der. Vi ryster posen her. Poserne er. Det er vigtigt. Og op af posen kommer fra en af vores lokale producenter og bryggerier hernede. Der kommer fra Brownstein Breweries, eller Distilleries, en flaske rom. Og sådan en fætter, den ser sådan her ud. Den holder 40%, og der er 70 centiliter. Skål i skidtet. Og den går til? Den går til Mads Tustrup Madsen. Yeah! Og vi er simpelthen så heldige, så Madsen står lige her bagved os, så jeg synes Mads træder frem. Tillykke med den. Fantastisk, det var det allerhelst. Så håber vi, han giver en lille en. Det får vi med. Sådan der. Tillykke med den, Mads. Så dykker vi i posen igen her. Og frem kommer en Tagging Master. Og du kan lige pakke Jeg kan lige fiske sådan en op her. Det er så man kan finde vindskiftene på banen. Det er sådan en smart en der. Og man tager kapsalas. Og den går til Brian Paludan L29 fra Mosel. Sådan, tillykke Brian. Det kan lige lade det ligge frem til næste gang. Så får den der. Dem er der 3 mere af, så der er mange chancer for sådan en. Vi hiver den næste op ned af posen hernede. Og det er endnu en gang Custom Marine Polish og en Brownstein Pilsner. Kommer her. Og sådan der. And the winner is... Det kunne godt være, at den skulle siges på engelsk. Det ved man jo ikke. Man ved det aldrig. Det er Torben. Torben Bergenhagen. Benito First, Fenja.
Tillykke, Torben. Tillykke med det. Vi trækker i posen her igen. Og ser, hvad der kommer op. En Sailcoat McLoop og en Braunstein Pilsner. Det er den, der er. Braunstein Pilsner igen. Det er åbenbart noget med, at når man har gennemført et stykke hårdt arbejde, så skal der skyldes efter. Og det går til... And the winner is... For our Polish friend Vladek. Congratulations. Congratulations, and thank you for coming. Yes. Så kommer man lige noget med. Vi trækker igen. Så er der et par Hagen Sports solbriller. Dem kender jeg en sådan lige tæt på mig, der godt gad have haft dem i egen brug der. Det er jo Mr. Morten Hagen Thomsen, vi har de her. Ja, så må vi se, skal vi trække en vinder, Morten? Jeg ligger desværre selv ikke i posen nu. Så de går til Thomas Gundgaard Nansen. Skampi 30. Tillykke. Tillykke, Tom. Sådan der. Vi trækker et nyt lod her. Mere marine polish. Morten finder et navn. Kun marine polish? Og øl selvfølgelig. Og der går altid øl til marine polish. Det ved vi jo alle sammen. Der. Og husk, det er den der, man drikker. Og det er den her, man putter på båden. Ikke omvendt. Og der har vi vinderen her. Han står og venter her på siden. Det er Niels Jonsen. Hvordan, Niels? Er det svungen? Skal man polere ja, du skal polere båden. Ja. Vi glæder os til at se Blå Fritid tøs pigebarnet der. Helt blank og skinnende. Den er da pæn. Vi dykker i posen igen her og finder en præmie mere her. Det er lige gruppen af Custom Marine Polish og Pilsner, så dem er der godt gang i her. Det er der. Og det har jeg jo set før. Kommer der. Kommer flyvende. Og hvem kommer op af posen? Det gør Morten Winther. X99. X99 Morten. Tillykke med det. Tillykke med den, Morten. Der skulle man lige have... Du får lige et der. Sådan der. Vi trækker en gevinst mere her. Et stykke sikkerhedsline. Så den er jo praktisk at have i kistebænken, når man skal afsted på One Star Challenge 2018, den 1. juni. Der er noget med nogle hager og noget. Jeg tror, den er sådan fleksibel. Den kan give sig let. Vi skal se, om vi kan afsløre lidt af den her, mens Morten pakker en vinder ud. Dejligt sæt med dobbelte karabiner til klik ind, klik ud. Og den går til Erik Ries, L23, Lynetten. Sådan. Tillykke, Erik. Tillykke, Erik. Han har jo også været faldet over bord, eller oppe af frivillig, eller hvad var det? Der bliver sagt noget i baggrunden om her. Vi har læst en beretning om, at Erik var ved at falde i vandet nede efter Grønsund. Så det kan være, Erik, at det her det var en god idé. Det kunne have været, det skulle være på badebukser i stedet for. Vi dykker i posen og finder en præmie mere. Og op af posen kommer en Tagging Master. Og mere Tagging Master igen. Til at vise vindspringene ude på kapsejladsbanen. Og den går til
Den går til lokal Køge, Jesper Andersen. Jesper Andersen. Håbet, tillykke Jesper. Tillykke Jesper. Han har en større en i forvejen. Nå Per. Vi finder den næste heldige vinder her. Mere Tagging Master. Kommer her. Og den går til Peter Tobiasen. Accent 26. Yes, tillykke med den. Tillykke med den. Altså, der var ikke noget med, jeg var ved at falde. Og den sidste Tagging Master. Så er det, man er også over ens på. Kommer her. Og den går til Erik Ekdal, der var 33. Tillykke med den, Erik. Tillykke med den, Erik. Vi dykker i gaveposen. Ser om der dukker noget godt op her. Sailcoat med Gloop og Pilsner. Det er sådan en, ja. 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 Det tror jeg, der er det ikke? Eller var det andet? Smaglu. Det er den her. Der var lige en dobbeltkontrol. Og vinderen er Claus Petersen. Mini Pogo 2'eren Grand Noir. Tillykke med den. Sådan. Der er stadigvæk masser af lækre præmier i spil, og der er masser af lodder i posen. Vi griber den næste op her. McLoop Hullcoat. Det er den anden. Og en pilsner. Sådan der. Kommer her. Og vi ryster lige posen igen. Sådan. Jeg kan se, at hvis man polerer sin båd i den her, så kommer man simpelthen helt op ad planen. Det går til Seascapen. Den plan er let nok i forvejen, jo. Så det kan jo ikke passe bedre. Det lyder som perfect match. Svend Møller, tillykke med det. Skål. Så kommer der et Hagen Carbo One Touch 10-tommer spilhåndtag. Og der er i baggrunden her folk, der træder helt frem i køen for at få trukket deres navn på den her. Det er super lækkert, det her. Ja, det er det. Det må man sige. Rigtigt One Grip. Og der skal vi jo ikke glemme, at det hele det er jo sponsoreret af Columbus Marine, jo. Det ser lækkert ud. Jeg ved også, det ville pynte nede på L23 og en Dory. Trommevirvel. Bum! Thomas Sand. Sådan der. Fendersejleren. Så skal der spilles, Thomas. Bum! Det kan man ikke undvære. Et carbo håndtag. Sådan der. Top trimmet der. Sådan. Ja, i baggrunden så bliver spilhåndtaget nu talt ned, efter at man ikke vandt det. Der kommer Morten trækker en vinder, så finder jeg en Sailcoat med Gloop. Og det er sådan en dejlig Teflon glidespray. Den er rigtig god i hulkælen. Den går til Tim Kastebog. Sådan, Tim! Træd frem! Tillykke, Tim! Tak skal I have.
Så kan vi se storsejlet Fis i top på L23'eren med Lima fremover. Så fik han ikke fornemt. Yes. Der er meget stor spænding om de sidste præmier på bordet herovre. Der står stadigvæk noget jagtflag. Der står noget spinlock redningsvest. Jagtflag. Der er stadigvæk flere lodder i posen hernede. Skal vi se, hvad der kommer op her. Det er nok rigtig glædeligt, at den her den går til en dansker, fordi et jagtflag. Det er Morten finder en vinder. 125 cm jagtflag. Jeg ved ikke lige, hvad størrelse båd det passer til. Og det passer smukt til alle både. Og det går til Kim Jørgensen. Tillykke med det, Kim. Tillykke med den, Kim. Det passer lige på en Sunwind 26. Ja, Sunwind 26. Det kommer til at se brandgodt ud. Skal vi trække en, eller? Nej, ved I hvad, vi laver lige en lille cliffhanger her, fordi det som ikke alle nåede at se i lørdags, det er den lille cliffhanger, vi i virkeligheden lavede i sidste uge, nemlig ude fra Veta Metalindustri, som har hjulpet os med at lave dem her. Det er en af vandrepokalerne, som der bliver sejlet om. I år er den ikke udgivet, eller den er ikke uddelt, fordi at der var ikke nogen, der kom hjem inden for tidsgrænsen. Men der er en for hver bådklasse, og så er der en specialpris. Specialprisen, den står ikke herovre på bordet, fordi den er uddelt i år. Den gik til Køge Sejlklub, som har stået for arrangementet her, og den er overleveret til Andreas Ihl, som gav en virkelig kæmpe indsats i støtten om arrangementet hernede. Men dem her, dem sejler I alle sammen om næste år, så kom og giv den gas 1. juni 2018. Skal vi se, om der dukker noget spændende op hernede fra posen. Det er jo sådan, så alt overskud, der måtte være tilbage på bordet, det går til Morten og mig. Custom Marine Polish. Custom Marine Polish. Og en pils. Og en pils. Sådan der. Værsgo og skød. Går til. Martin Ottesen. Køge. Sådan der. Så må Martin lige finde ud af, om det er den nye H-båd, eller om det er den gamle banner. Eller han er jo sådan en stor kapitalist, så det kunne også være hans Bavaria, der skulle vurderes. Man ved aldrig helt. Det bliver spændende. Så nærmer det sig. Jeg kan se på posen, at det her det er den 4. sidste præmie, og det er en af de rigtig lækre. Det er en rorpindsforlænger. Der er virkelig spænding på hernede. Og den det er en 900 mm. Super lækker. Jeg kan sige, at jeg har lige selv monteret sådan en på L23'eren Dory. Og sejlet med den til One Star Challenge. Super fed rorpindsforlænger. Den er god, når man skal ud og sejle rigtig langt. Den er sådan ergonomisk, tror det hedder, ikke? Ja. Går alle på den på mange måder. Ja. Skal vi se, om der er en vinder til den, Morten? Så var lige ved. Så var så lige ved at nappe den der. Den er røg lige lommen på Morten. Ja. Og den går til Sten Hillebrigt. Sten, hoppetossen. Fra Vandensbæk. Tillykke med den, Sten. Sådan. Der er 3 præmier tilbage i posen. Og igen en af de virkelig fede præmier her. En Spinlock redningsvest. Og den er bare super lækker. Den vejer simpelthen ingenting, og det er så med den nye harness. Med harness til livlinen. Ja, den er rigtig fed. Ja, lækker. Nu må vi se, vi ryster posen. Ja, ved du hvad, Morten, det er lige meget, jeg tager den. Se her. Det er til. Den går til Mads Sigård Andersen, Alping Express. Nuser. Første båd rundt.
Passende præmie. Ja, det må man sige. Tillykke Godt med det, sejlet. Mads. Tillykke med det, Mads. Så, der er 2 præmier tilbage i posen. Så må vi se, om det passer. Altid spændende øjeblik. Det er en Magloop Hullcoat Speed Polish. Hold da op for en overraskelse. Ja, Speed Polish. Der var Speed den. Polish. Og en pils fra Braunstein. Går til. De kan godt drikkes. Den går til Jakob Tordal. Jakob Tordal, Sagita 35. Sagita 35. Det bliver nok den hurtigste Sagita 35 fremover. Hele planen, kan jeg se. Tillykke. Tillykke med det. Så skulle det jo gerne så passe. skulle det meget gerne gå op alt det her, fordi at i posen så er der 1 præmie tilbage. Det skulle meget gerne matche med et enkelt navn. Det er den sidste gang øl og Magloop. Det er, ja, det går til Torben. Ja! Så var der lige en kølig pilsner. Tillykke med det, Torben. Tak. Tillykke med det. Ja. Og på den måde så har vi fået uddelt alle præmierne. Vi er glade for deltagelsen. Hvis Morten lige træder lidt ind, så er han også med på kameraet. Så kan de træde lidt ind i kampen her. Der er ikke andet tilbage end at sige tusind tak for i år. Tak fordi I kom alle sammen. Og tak til vores sponsorer. Ingen nævnt, det er jo ingen glemt. Det er farligt at begynde at nævne dem her, fordi så kommer vi måske til at glemme nogen, og det har vi ikke lyst til. Men tak for alle, der har støttet op om arrangementet. Også jer. Vi er allerede i gang med evalueringen af det her års arrangement, og vi glæder os til at samle alle de erfaringer, vi har gjort os, og omdanne dem til et endnu bedre One Star Challenge 2018, hvor vi sender jer afsted omkring Møn den 1. juni næste år. Tak fordi I kiggede med, og tillykke til alle vinderne. Og håber I synes om den lidt alternative måde, vi fik uddelt de her præmier på, da det ikke kunne lade sig gøre, at vi skulle mødes var det i lørdags kl. 19? Det ville vi jo sådan set hellere have gjort jo, men det blev sådan her, så vi håber I kunne leve med det. Alle vinderne får en besked fra os, måske i aften, måske i morgen, med jeres præmier, og så får vi lige aftalt, hvordan vi får dem overdraget til jer. Skal vi sige tak fordi I kiggede med, tak for i år. På gensyn næste år. Vi ses. Hej. Ha' det godt.